Jeg hedder Steffen. Og jeg hedder Benjamin, og vi er på græskursus 2. Jamen det er efter starten af vores analyse, hvor vi kan konstatere, at der er ret så meget mos. Og her er vi i gang med at skylle jorden af, så vi kan se rødderne lidt bedre. Og filten. Analyse af filt. Der har vi mellem 3 og 4 cm, og rodlængden, den er på 13,5. Jamen vi er så kommet frem til, at vi har rødsvingel og almindelig vægenetter på, og det er sådan set meget ofte brugt på en gren. Ja, det her det er så også almindelig vægene. Jamen her der har du så 3 arter af rødsvingel, men vi kan ikke helt se hvad for en af dem der er vores, fordi der er udløber på dem. Ja, her er så et billede af, hvor vi er i gang med den der vandgennemtrængelighedsprøve der. Jamen her der er vi gået ind for en tur, hvor vi sidder og regner lidt og ting og sager. Vi har bestemt os for, at vi vil tage bropper op, topdress og så gøde. Og så i slutningen af marts, der vil vi give det jernvitinol og vertikalskærte, give det frø og så gøde. Og i april, der vil vi prik og topdress. Og så vil jeg tænkt os at vande stort set hver morgen. Jamen her der sidder jeg så i gang med at gå fra langspyd til hugpiber. Ja, her der ses det lidt tættere på, hvad det er, jeg sidder og skruer i. Og som I kan se, så de møtrikker der, hvor det er de tynde huller, vi skal have dem i. Husk altid at sørge for, hvor sprinklerne er hen, inden du begynder at prikke. Det er træls at ramme dem. De koster jo 1000 kroner, hver gang du ødelægger en. Jamen her der står vi lige og snakker med Hans, hvor vi er ved at finde ud af, hvad dybde vi skal have den i, og så får vi lige lidt instrukser. Og her der husker vi selvfølgelig altid også at sætte den i løs bagolie. Jamen her der er vi så godt i gang med at tage propper op. Ja, her der var vi faktisk så heldige at så få en hjælper til at gå og skrabe for os i et kort øjeblik, mens Benjamin og mig lige snakkede. Ja, her der har vi så topdresseren med rigtig godt læs på. Ja, vi skulle lige have pumpet lidt luft i nogle af dækkene på topdresseren, og nogle af dem de er lidt flade, de må ikke skære grins jo. Jamen her der er jeg så lige ved til at holde kopperne op, så vi kan køre os med topdress. Ja, her der ser du et billede, hvor vi starter med at topdresse fra den ene ende af. Her har vi så Benjamin, han er ude og prøve at forsøge på at køre vores topdress ned, men som I kan se, så kom der lige lovlig meget på. Ja, her der samler vi så lidt overskydende topdress op i en trillebør. Og det er så her fra morgenen af, hvor vi igen efter at have taget overskydende topdress af, prøver at måtte ned igen, og det blev meget bedre resultat efter det.